TV-hold på, ja. Daniel og Kevin, stort tillykke med dagen. Tak. Tak skal du have. 5 år, er de gået hurtigt? Ja, det må man sige. Sindssygt. Og så alligevel, når man sådan lige tænker, så er der alligevel sket en del. Ja. Men når man lige står her nu, så ja, for helvede. Hvordan holder man skruen i vandet over 5 år? Altså over 5 år ved vi jo ikke helt endnu, men de seneste 5 år, der er det masser af bobler, som det første, vil jeg sige. Fejre de små succeser, og så satse stort. Tag nogle skridt en gang imellem. Så længe maven og passionen er med, og så skal man også tage nogle chancer. Fokusere på dit kerneprodukt. Det betyder så meget, at du viser det over for dine kunder, men også for dig selv, at du lægger dit fokus et sted, hvor du viser, hvad du kan bedst. Det har betydet rigtig meget. Ja, helt Så vi begyndte at lære at sige nej til en opgave. Det betyder meget. Sige nej til en opgave lige frem. Ja. I starten kan man jo hurtigt, kan I lave det også? Ja, det kan vi godt, fordi vi har ikke så meget at lave. Og så mister man faktisk fokus på det, man for det første gerne vil lave, og dermed har du også en større passion for at gøre det. Hvordan kommer I videre de næste 5 år så? Du springer ud i det. Jeg tror, vi er sådan lidt ad hoc. Altså, vi tager både lidt tingene, som det kommer, men også... vi gør faktisk det en gang om året, så tager mig og Daniel i sommerhus en weekend. Og planlægger sådan lidt, hvordan er året gået, og hvordan skal det næste år forløbe, og hvad har vi lyst til? For det meget kan være sket på et år. Og vi har faktisk lige for nylig snakket om, det er lige før vi skulle til at gøre det snart hver halve år. Men vi tager simpelthen et andet sted hen, og er kun mig og Dan. Så vi kommer væk fra telefonen, der ringer, og får en masse rødvin med. Og så får vi snakket tingene igennem, både privat og erhvervsmæssigt. Fordi vi ved ikke, om vi laver det her om 5 år forhåbentlig, så er det jo lige så fedt stadigvæk. Men det er vigtigt hele tiden at have forventningsafstemning med hinanden. Især når man er flere. Så det er helt klart tænk længere ud end et år også. Hvor kan man se sig selv? Kan man tænke rigtig stort omkring det og boble det helt op? Men også forholde sig til det, der egentlig er nu. Og se, så er det maks et år ad gangen for os, og bliver formentlig nok sat ned til et halvt år. Og så kigger vi, hvor vi gerne henad. Og nu er det jo ikke kun os, nu er det også vores medarbejdere. Hvor vil de gerne udvikle sig henad. Vi kan have grafikere siddende, som faktisk gerne vil begynde at udvikle. Så det er noget af det, vi giver plads til. Det er lige så vigtigt. Det skal være en god atmosfære, vi skal have det sjovt. Det er klart. Det er fedt at gå på arbejde. Ja. Altså, vi tilbringer så mange timer, også langt over 37 timer, der vi i hvert fald. Og så skal det være fedt at være. Altså, det må ikke føles som arbejde, så er det forkert. Så det gør vi rigtig meget ud af. Cool.